I går var der lokalbrag i fodbold mellem FCK og Brøndby i Parken. Men for tre drenge blev det en grim oplevelse. De blev nemlig smidt ud, fordi de klappede af udeholdet. Asger, Tue og Theodor havde set frem til den store kamp i går mellem FCK og Brøndby. Kom bare hertil! Vi havde glædet os mega meget hele ugen til at komme ind og se fodbold. Men da de sad klar på tilskuerpladserne kort før kampen, skete der noget. Så kommer der en vagt ned til os og siger, at vi skal gå. For vi har vist tilknytning til udholdet. De viste nemlig, at de holdt med Brøndby. Vi sang med på nogle sange, stille og roligt, og klappede lidt. Og det må man ikke, når man sidder i et afsnit for FCK-fans, og derfor smed vagten dem ud. Jeg var lige ved at græde, for vi havde brugt rigtig mange penge på det, og det var en af de største derby i lang tid. Nej, nej! Det er for, at sikkerheden skal være god, at man ikke må stå blandt FCK's fans og heppe på udeholdet. Og det er jo ikke for at gøre de her drenge ked af det, men det er simpelthen for at sikre, at der ikke sker noget. Nogle fodboldfans kan nemlig godt finde på at komme op og skændes med dem, der holder med andre hold. Så viser erfaringen bare, at hvis nogen i et område med mange af de andre begynder at råbe og skrige, jamen så er der nogen, der reagerer på en rigtig dum måde. Drengene kan godt se, at det ikke var det bedste sted at stå som Brøndby-fans, men de synes, at vagterne overreagerede. Vi var bare helt almindelig familie, der holdt en lille smule med Brøndby og sad og klappede. Og så da de tog os ud, så tænkte jeg bare, at det var urimeligt. De måtte se kampen i fjernsynet, og det blev humøret ikke meget bedre af. Brøndby tabte 1-0. Det var ikke så godt. Ja, det var ikke lige, hvad vi havde håbet på. Oh,